Ej. Du dør! Du prøver at se, om det her det er. Så klister det godt. Det er ærligt. Det er bare for varmt. Og så lidt vand. Han kommer aldrig til at blive skadet igen. Han kan godt blive skyllet. Lidt den tør, eller hvad? Ej, undskyld. Nej. Er det frit? Nej, min pik, det Det der, det er jo det er ligesom at blive frøvand. Hvis vi er ikke ude i nej, det er fint. Har I ikke varmt vand i handen? Eller? Nej, Jeg tror, det klør bedre med varmt. det er Carsten, han kan sgu ikke tænde varmt, mens... Har vi ikke en spænd gammel olie eller sådan noget? Nikolaj. Hvad ved? Så Maria. Jeg tænker, du bliver skyllet ren hver gang, fra dig. Vi skal gå i svømmehal. Ej, det er kanin. Jeg lige til at sige det. Det er fandme meget sjovt, det der, det gør. Så, har du ikke en pive? Hvor har du fået sådan nogle mest, skal det ikke til? Det er da vist varme. Altså, det er fandme godt, hans cross holder. Det er ikke nemt at se, at det er ham, men du kan se, det er Frederik, som står tom. Nummer 2. Nej, det er ikke det. Frederik, jeg synes bare, du skal tænke på, at det er slet ikke lige så slemt som med Dora. Nej, men han er ikke godt. Hvor meget vil du give for en skævbil? Behageligt, hva'? Kan du ikke lige tage jakken af? Det er sådan sådan, den er vel noget. Har du været med glas i sådan? Ja, spraytan. Prøv lige at starte den dampbremse der. Kan man ikke spille på den pause? Men det er ikke bare at stoppe med. Men ellers så bliver det badevært i morgen.
Nej! Kan du ikke bare tage det derovre i... Er der ikke badeværelse over Gildesand? Rend under bruseren, Frederik. Rend under bruseren for helvede. Vi er ved at starte. Man kan ikke løbe i dem her, de er totalt glat. Vi er ellers gode til dig, Frederik. Er jeg frysen for sådan lidt? Har de fået... Nej, nu får de en krammer. Der er bare op på fuld skrue på den der brænder der. Jeg ikke, Frederik. Han skal mærke, at det er det. Ja. Det er bare grød, der skabte hernede. Det er godt med motorrand. Jeg skulle have været i en varm tid. Jeg synes, der er et tryk mig. Jeg kan godt se. Lige nu med det lugter bare kanel i næste to i løb. Han kalder ham bageren, når han kommer til. Der lugter en spæk. Det er vigtigt. Hvad? Der er lungt vand nu. Er det ved at lave et forhold med den der brugte der? Hvad er for noget? Nej. Det er svært.